Sikke en glædelig dag. Jeg har lige siddet her og blevet færdig med at lave Tekashi 69 video. Og så åbner jeg mit YouTube feed, og så er der... jamen, så er der nye sange fra Brockhampton. Og det er jo naturligvis en begivenhed, som jeg altid er meget, meget, meget spændt på. Hver gang, at de gode drenge fra det bedste boyband i verden, de udgiver musik. Brockhampton, ja, dem er jeg kæmpe stor fan af. Jeg synes, de har lavet noget af det bedste hip-hop, pop musik, vi har fået de sidste par år, og blev jo kæmpe store verdensstjerner, da de udgav Saturation-trilogien i faktisk helt tilbage i 2017 efterhånden. Det er helt tilbage, men det er i hvert fald allerede til næsten 3 år siden snart, hvilket er sindssygt. Det er ikke mange år siden. Det er snart 3 år siden, at den første Saturation kom ud, som er... Den trilogi er et tidsløst stykke kunst, føler jeg. Jeg føler virkelig, det er noget af, ja, som jeg siger, noget af det bedste hiphop og popmusik, vi har fået. Hardcore hiphop musik, vi har fået i lang, lang, lang tid. Og en gruppe, som jeg bare synes er så nice. Men man kan sige, at enhver boyband med respekt for sig selv kommer ikke igennem en karriere uden at have en lille smule kontrovers og uden at nogle af medlemmerne falder fra. Og de havde jo desværre mistet et medlem for, jeg kan ikke huske, hvor længe det er sådan. Er det et år siden nu, eller sådan noget? Amir Vane, som havde, hvad var det, han havde gjort? Han havde snydt en af medlemmerne, og det var Don McLennan, han havde snydt og havde fået en af hans kriminelle venner til at røve hans hjem, eller sådan et eller andet. Og havde vist også været haft lidt tvivlsomme seksuelle udnyttelser af en tidligere kæreste, eller et eller andet. Ja, så jeg er ikke helt sikker på, hvad det er gået på, og det interesserer mig heller ikke. Så det er ligegyldigt. Jeg har mest for musikken. Men i min optik var Amir Vane egentlig også lidt det svageste link i Brockhampton-familien, fordi jeg altid synes, at selvom hans stemme var meget genkendelig og dyster og mørk, og havde sådan lidt en tidlig Tyler, The Creator-inspiration. Så synes jeg, hans pengame var klart det værste af alle samtlige medlemmer. Også dårligere end en type som... Nu sidder her, jeg kan ikke huske navnene. Merlin for helvede. Merlin Wood, som også har et spøjs pengame, men mindst er han sådan karakteristisk og underholdende. Men jeg synes, jeg bare har altid været sådan lidt middelmådig. Så for mig sådan rent musikalsk gjorde det ikke noget, at han forlod gruppen. Men med den ligesom dramatiske... Med det dramatiske event, der fik vi også et album, hvor de ligesom bearbejdede den proces, det var at miste et medlem på sidste års album, Ginger, som jeg personligt ikke synes var deres bedste, faktisk måske deres dårligste udgivelse indtil videre, selvom der stadig var nogle fænomenale sange på, en sang som Victor Roberts kunne jeg rigtig godt lide, og en sang som No Halo, og en sang som Sugar. Og Dearly Departed kunne jeg også godt lide, og der var en til, St. Percy synes jeg også var helt udmærket. Men generelt den plade, mod sidste halvdel af den plade, synes jeg, at kvaliteten i produktionerne faldt drastisk faktisk, og blev faktisk noget af lidt noget rod faktisk. Men den er okay, men generelt ellers har de nærmest bare udgivet perfekte, eller ikke perfekte plader, men udgivet sindssygt gode albums. Ja, så det er lidt mine tanker omkring Brockhampton, og så jeg åbner mit YouTube feed her lidt tidligere og ser, at vi har 2 nye YouTube singler. Jeg tror ikke, det ligger på Spotify nu. Jeg kan lige double check. Nej, det gør det ikke. Så dem har jeg tænkt mig at høre nu. Ja, jeg tænker, at vi starter med den, der hedder Things Can't Stay The Same, og i beskrivelsen af videoen, der står, der var new shit. Det er det eneste, der står. Så jeg ved ikke, om det her, det fører til et album, eller... Jeg ved, de har jo den her record deal, som skal ligesom opfyldes, og de skal vel udgive. Jeg tror, det er 3 stykker, ikke? Med, hvad er det? Hvad fuck er det designet til? Det kan jeg ikke huske. Det er også ligegyldigt. Men der er også bare lige en ting. Det har også været meget at snakke om, ligesom, hvornår Brockhampton-projektet ligesom ophører, fordi at det er usandsynligt, at så mange mennesker ligesom kan blive ved med at være enige om at fortsætte med at lave musik sammen. Så der var snak om det, og jeg tror også, at vi får måske 1 eller 2 plader med, det har vi også været diskuteret flere gange med medlemmerne, at det der med, at du ved, de kan ikke lave musik sammen for altid, og alle de der ting. Og en sidste ting, jeg egentlig vil påpege med forhold til Brockhamptons karriere, det er, de seneste 6 måneder, sidste halvårs tid siden udgivelsen af Ginger Pretty Watch, der er deres lyd er ikke blevet mere poppet, men de sange, som er populære, som man kan sige lidt mere mainstream fra Brockhampton, er klart deres mest poppet og bløde sange. Altså sange som Bleach og Sugar og No Halo og Face og nogle af de der lidt mere poppet sange er deres mest populære, så det passer jo meget godt til hele brandingen omkring det der med, at de er et boyband. Men ja, lad os prøve at starte med at høre Things Can't Stay The Same. It don't make no difference. Pardon the technical difficulties. No. Summertime, I got my head out the window. Your car smell like weed, it's that good Texas endo. What can make my life simpler? Send it straight to my liver. Send my name out in flames and then it crash in the window. I showed a boy and I checked out the same day.
texting boys everything in sideways. Might upload the whole tape to my space. Yeah. What do I want out of life? What do I bleed for? So many shoulders I could go and leave my head on. I meet you at the driveway, call Matt out. With the lights on, bright for real, drive back out. You let it bring you down in the depths, you were drowning. Fedt. Fuck et nummer. Så fed. Elskede det der nummer der. Jamen, det bestod egentlig bare af et sample fra, hvad står det her på Genius? Amnesty and Henlock Selesci. Det ved jeg simpelthen ikke, hvad jeg er gået på. Men jeg og sangen bestod mere, hvad sådan noget, grundlæggende af to vers. Et vers fra Kevin Abstract og et vers fra Matt Champion. Kevin, som måske er en form for frontfigur. Og jeg synes, det var så fedt, at de havde nogle gode bars, og produktionen var meget sådan distortet og sådan glitchy og ja, sådan lidt smadret i det. Og det lød lidt også på indspilningskvaliteten, at det måske, muligvis lidt en teori her, at det muligvis er noget hjemmeagtig Skype-opkaldes indspilningskvalitet. Det er nok mere en effekt, end at det er en realitet, at de har siddet hver for sig på deres computer og snakket og rappet hen over Skype. Men det lyder lidt sådan, og jeg tænker, det er lidt i karantæneånden måske. Men det var jo helt klart bevidst, at det var lidt mere low fire på den måde. Jeg synes, det var ret fedt. Synes jeg rowdy. Jeg kunne godt have brugt det fedt omkvæd. Det eneste, jeg sådan lidt savner her. Men jeg synes både, at Kevin og Matt Champions tilstedeværelse her var fuldstændig top. Og det er fedt at høre dem igen. Altså, selvom det er jo ikke engang, altså, det er jo et halvt år siden, vi fik fucking Ginger, så føles det alligevel som forever ago, når det handler om Brockhampton, fordi de er så hyppige med at udgive musik, de er så produktive. Ja, så lad os prøve at høre net næste her, NST, den glæder mig også til at høre. Remember them old days, I was fucking around with women. We was backing up them drives like we was finished. We just slipped off with some more. But I gotta keep my money straight. One four SUV behind me like motorcade. I hope the future is vibrant for all of my brothers, all of my kin, all of my family. Whoa. Pardon the technical difficulties. Stone cold stunner, my lover, ain't no sucker. She'll break your windows, that's no funner. Watch me go. Yeah, niggas, I'll be dead. Why you talking dead? I'll be still living in the sun. Pardon the technical difficulties. Okay, der bliver sagt noget med her. Pardon the technical difficulties. Så kan jeg se her. Altså i hvert fald, ifølge Genius, der er et album på vej, der hedder Technical Difficulties. Og det kan man godt lide, når det sådan lyder lidt som om, at det er sådan en anden glitch in the Matrix-agtig vibe, vi får i de her to sange her. Og særligt, der er på stykker på stedet den her sang, hvor at sådan rappen bliver voldsomt afbrudt af sådan en stor, voldsom lyd, hvor det er sådan en transition videre til næste del i sangen. Men det der øjeblik er sådan overraskende og interessant, synes jeg, det her lidt hørt på en sang før, at man på den måde med vilje afbryder sådan meget prompte eller sådan meget abrupt. Det synes jeg er meget sjovt. Og her får vi igen et par vers fra Matt Champion og Kevin Abstract, og så får vi et form for hook af, eller sådan refrain af Matt, hvad hedder han, Bareface, som jeg synes var ret fucking fedt, meget rowdy. Normalt synes jeg, at Bareface, han er lidt træls, men han jeg kan godt lide her, hvor hans stemme er sådan, har sådan en glitchy effekt, ligesom resten af æstetikken på den her sang. Og Møk som ja, det synes jeg er meget fedt. Hans flow er ret fedt i den der, det der form for hook der. Og så var der sådan lidt en West Coast G-Funk vibe i den her produktion også, hvilket jeg synes var også meget, meget fedt. Ja, måske er der et album på vej. Kunne være sygt. Det glæder mig i hvert fald til at høre, hvis der er. Og jeg synes også, den her sang var rigtig god. Jeg ved ikke, om det der med, at de har sådan bevidst kørt sådan lidt en lo-fi-stil, om det ligesom vil skade kvaliteten af albumet, eller de her sange, og høre dem sådan flere gange. Indtil videre synes jeg, det er interessant, og en spændende og fed æstetik, men jeg ved ikke, om det er ligesom, hvis der er et helt album fyldt med 15 andre sange, der lyder sådan her, så ved jeg ikke, om jeg vil falde fra. Det kan jeg ikke kunne sige nu, men det er i hvert fald en bekymring, jeg har. Og det er ikke, fordi de er sådan nogle totalt polerede popdrenge, selvom det er de også nogle gange. De har lavet masser af rowdy og glitchy musik og eksperimenterende aggressiv rap før. Men jeg tænkte bare lige på det. Så måske egentlig er det ikke så meget en karantæne-ting, mere end
en æstetik, der ligesom skal passe til overordnede temaer på albumet, der hedder noget med Technical Difficulties. Spændende, meget spændende. Der er også en tracklist inde på Genius lige nu, og jeg glæder mig sindssygt meget til at høre det album her. To lidt atypiske singler selvfølgelig er fra Brockhampton, ikke fordi de altid vælger deres største hits som promosingler, men stadigvæk en lidt atypisk single her, vil jeg sige. Men jeg kunne rigtig godt lide de her to sange, jeg synes de var sindssygt fede, og det er noget meget originalt og unik lyd. Og jeg kan godt lide, at selvom at de er profileret som de her lidt mere poppede typer nu, særligt i mainstreamen, så smider de deres første to singler op til deres kommende album, være sådan nogle meget glitchy, rowdy ting som det her. Det synes jeg er et fedt move at lave for ligesom at få det, så alle ligesom kan få det fulde billede af, hvad Brockhampton ligesom er for en gruppe. Yes, men ja, det eneste jeg kan sige, det var måske, at jeg savnede noget fra nogle af de andre, fra Merlin og Dom og Joba, kunne godt høre lidt fra. Før Joba kunne have lavet et eller andet sindssygt crazy Eminem, et eller andet langt ude ting på den her sang specifikt. Kunne have været fedt at høre. Men det må vi vente med til albumet. Jeg glæder mig sindssygt meget. Det må jeg sige. Jeg synes, de her to sange var gode. Ja, lad mig høre, hvad I tænker om de her to sange nede i kommentarfeltet. Og kunne I lide videoen, kan I jo give like. Og kunne I videoen, kan I jo bare dislike. Det er helt okay. Og så ses vi lige om lidt igen. Adios.